Vi stod i en situation, hvor vi skulle finde ud af, hvor skal vores liv egentlig fortsætte henne. Vi var ved at være færdige med uddannelse, og min mand havde brug for at skifte branche. Og hvor kunne vi realisere det liv henne? Det havde vi faktisk, det var et stort spørgsmålstegn for os, da vi sad der i København for 8,5 år siden. Med ønsket om et trygt liv, hvor børnene selv kan færdes sikkert mellem skole, fritidsinteresser og venner, begynder Lotte og ægtemanden Ulrik at undersøge mulighederne uden for København. Et vennepar inspirerer dem til at kigge nærmere på vindmøllebyen Lem i Vestjylland. Ulrik han fik et job herovre og skiftede branche hos Vestas og blev utrolig glad for det. Og her der kan vi faktisk godt se os selv bo. Her der vil vores børn få et fantastisk børneliv. Meget, meget trygt og rart børneliv. Og vi som voksne kunne få et rigtig godt liv, hvor vi vil have økonomisk tryghed, fordi at udgiften til bolig vil være ret lav i forhold til København. Til Mallorca. Altså vi har mulighed for at realisere både et liv med 2 biler og med rejser og med fritidsaktiviteter. Og det havde vi ikke kunnet på samme måde i en større by. Jeg synes noget af det fede ved at flytte over, det var, at man kunne blive så selvstændig. Som 8-årig, der kan du ikke rigtig foretage dig særlig meget i København. Jeg skulle sådan set køres rundt af mine forældre, uanset hvor jeg skulle hen. Hvor jeg så imod herover, der kunne jeg bare køre over til alle mine venner. Jeg var ikke så gammel, da vi flyttede herover, så jeg ved ikke rigtig noget om, hvordan det var at bo i København. Men da jeg blev ældre, og vi boede herovre i Lem, der begyndte jeg også at cykle over til mine venner og være sammen med dem. Og da jeg startede i skole, der kendte jeg alle dem, jeg havde gået i børnehave med. Så jeg kendte bare alle dem, jeg gik i skole med. Her efter sommerferien, der begyndte jeg også på Ringkøbing Gymnasium, og jeg tager toget hver morgen i skole. Og toget til Ringkøbing er faktisk hurtigere, end hvis du kører i bil. Og den der frihed, du bare får med dine venner, det er super lækkert. I fritiden går jeg også til guitar. Det plejede at være i Lem, men nu er det i Ringkøbing. Men så tager jeg bare toget derind. Fritidsaktiviteter, det er jo et stort issue for os. Altså, det er jo det, som meget af vores tid går med i weekenderne og ferier. Og der er masser af foreninger og masser af aktivt liv, og i det hele taget så betyder naturen her omkring os, vores lille by, den betyder rigtig meget for os. Der er rigtig mange skønne oaser, hvor man kan gå nogle helt fantastiske ture. Så det nyder vi at gøre, både som familie, men det er også noget, min mand og jeg, vi dyrker meget, når vi sådan skal have en voksensnak. På universitetet der havde jeg en stor drøm om at arbejde med personaleudvikling. Og det fik jeg at vide, at det skulle jeg bare glemme, fordi det kunne man ikke bare lige få lov til. Og efter et par år herovre, hvor jeg havde arbejdet i nogle andre brancher, så stod jeg bare stillingen ved Ringkøbing Kommune. HR-udviklingskonsulent. Den synes jeg simpelthen, der stod Lotte på. Så den søgte jeg, og jeg fik den. Og nu har jeg faktisk i 5 år haft et fantastisk job ved Ringkøbing Kommune, hvor jeg arbejder med personaleudvikling. Har vi noget ellers, Inger? Og det vidner om, at man skal ikke give op. Drømmejobbene, de findes alle steder, og de findes også herovre.